Christoffer Wilhelm Eckersberg blev født den 2. januar 1783 i Blåkrog. Faderen var snedker, men begav sig med tiden også ud i maleriet og dekorerede ofte møbler med blomsterdekorationer og ranker. Han har således nok haft et åbent øje for sønnens evner for tegning, og efter sin konfirmation sendtes Eckersberg i lære hos maleren Jes Jessen her i Åbenrå. Efter 3 år i Jessens værksted søgte Eckersberg mod endnu en Jessen, nemlig maleren Johan Jakob Jessen i Flensborg, hvor han endelig i april 1803 kunne kalde sig Svend. Herefter gik turen til København og Kunstakademiet, hvor den 20-årige Eckersberg avancerede hurtigt op igennem de forskellige klasser til den såkaldte modelskole, hvor man tegnede efter levende model, vel at mærke kun efter mandlige modeller. Hans professor var maleren Nikolaj Abildgaard, der ikke havde meget til års for den unge elev. Faktisk rådede han ham til at blive porcelænsmaler, og først efter Abildgaards død i 1809 opnåede Eckersberg endelig at få den eftertragtede guldmedalje. Med guldmedaljen fulgte et rejsestipendium, og Eckersberg valgte at lægge vejen til Rom. Men først indlogerede han sig i 1810 i Paris, hvor han lod sig indskrive hos maleren Jacques-Louis David, der havde givet nyklassicismen en strengere og mere konsekvent form end danskere som Abildgaard og Thorvaldsen. David insisterede på, at eleverne gjorde grundige studier efter naturen og trænede sig op til at se det smukke og det sande, som han udtrykte det. Et dogme, der siden også skulle præge Eckersbergs egen undervisning, da han selv blev professor. Paris var også sted, hvor Eckersberg for første gang fik mulighed for at male efter modeller af begge køn. En praksis, han selv senere som professor fik indført på Akademiet i København. Her er der dog knap så meget tale om et egentligt modelstudie, som et færdigt maleri beregnet til et herreværelse. I 1813 ankom Eckersberg til Rom, hvor han i maj 1814 foretager et indkøb, der skulle vise sig at revolutionere den danske malerkunst. Han anskaffer sig nemlig en malerskammel og en malerkasse, der gør ham i stand til at fuldføre sine malerier på stedet. Før fuldførte kunstnere altid deres malerier i det dunkle atelier. Eckersberg udfører i alt omkring 40 små malerier af romerske lokaliteter, og da han i 1816 vender tilbage til København, udstiller han den for et måbende publikum. De såkaldte romerske prospekter fremtræder nemlig med en klarhed og nøjagtighed, som ikke var set tidligere. Lyset er højt dagslys, der forekom skærende og blændende i forhold til de malerier, man var vant til at se, som her i billedet af en malkepige tilbage fra 1809, året før Eckersberg tog afsted. De romerske billeder beholdt Eckersberg selv i sine stuer, hvor de mange elever siden kopierede dem, før de selv drog til Rom og opsøgte de samme steder. Efter Eckersbergs hjemkomst til København flyttede han i 1817 med sin familie ind på Charlottenborg, hvor han var blevet udnævnt til professor. Den selv samme stilling, der siden Abildgaards død havde stået ubesat. Ligeledes overtog Eckersberg efter Abildgaard en bestilling på udsmykning af tronsalen på det nyopførte Christiansborg Slot. Abildgaard nåede kun at udføre et par udkast før sin død i 1809, og i mangel på kandidater valgte man i stedet at udskyde opgaven til Eckersberg, som han havde høje forventninger til, vendte hjem. Igennem hele sin uddannelse havde Eckersberg stræbt efter at blive historiemaler. Historiemaleriet, altså skildringer af mytologiske og bibelske scener, som her Perseus og Andromeda, rangeredes langt finere end eksempelvis portrætter og landskaber, og det forventedes af professorerne ved akademiet, at de var leveringsdygtige historiske malerier, der kunne heroisere kongemagten. De 4 malerier, der skulle udsmykke tronsalen, havde alle specifikke motiver, som Eckersberg skulle forholde sig til i samarbejde med en historiker, der hele tiden skulle sikre, at alle historiske detaljer var korrekte. Her er det olieskitsen til Christian den 1., der hyldes til konge på Viborg Landsting. Et officielt historiemaleri, der hyldede den enevældige magt, var en yderst besværlig videnskabelig disciplin. Og derfor måtte Eckersberg udføre adskillige tegnede skitser, der løbende grundigt blev gransket af den såkaldte slotsbygningskommission, før han overhovedet var så langt, at han kunne udføre en olieskitse i farve. I en tidlig tegning til dette maleri kritiseredes det for eksempel, at kunstneren havde placeret kvinder for langt frem i forgrunden. Der blev i det hele taget ikke levnet meget plads til kunstnerisk frihed, og med alt det løbende bureaukratiske arbejde endte opgaven med de 4 malerier, der også med at tage hele 11 år.
Her ses det endelige billede, der ikke overraskende tager sig noget stift og tørt ud i forhold til den meget mere charmerende skitse. Bestilleren var dog tilfreds, for 5 år senere modtog Eckersberg yderligere en bestilling på 4 billeder til slottets riddersal. Selvom historiemaleriet var Eckersbergs egentlige genre, er han i dag bedst kendt for malerier, han udførte inden for andre områder, såsom landskaber eller scener af dagliglivet. Portrætter af 1800-tallets borgerskab var en god indtægtskilde, og i alt udførte han omkring 160 portrætter igennem sin karriere. Efterhånden aftog bestillingerne dog. C.A. Jensen blev mere søgt, og Eckersbergs elever tog en anden del af kunderne. Det gjorde dog, at han nu havde mere tid til at male for sin fornøjelses skyld. Allerede fra han var dreng havde Eckersberg holdt af skibe, og igennem hans produktion fylder marinemalerierne næsten lige så meget som portrætterne, og der blev gået grundigt til værks. Han studerede omhyggeligt skibene i naturen, han lånte konstruktionstegninger, og han tog selv ombord, når der var mulighed for det. Det var dog ikke kun skibene, der blev udsat for grundige studier. Den 30. juni 1826 begyndte Eckersberg nemlig, ud over sine dagbogsoptegnelser, at føre en meteorologisk dagbog, og han fortsatte med at gøre det lige til den 6. marts 1851, 2 år før sin død. Hans datter Julie Eckersberg kunne berette, at det første hendes far gjorde, når han stod op om morgenen, var at gå hen til vinduet for at undersøge skydækket og vindforholdene. Alle disse oplysninger, som ofte noteredes flere gange dagligt, førtes i en særskilt dagbog. Samtidig begyndte han at skildre skyformationer i tegnede og malede skitser. Ofte sad han og malede disse på Charlottenborgs flade tag. Det var morsomt at være med ham deroppe, skrev Julie flere år senere. Han lå ofte længe af gangen på ryggen og stirrede op i luften og på skyerne. På de fleste af sine studier kunne Eckersberg dog ikke helt opgive jordforbindelsen og har tilføjet en horisontlinje. Dette er i dag det eneste kendte, hvor han udelukkende har koncentreret sig om himlen. Eckersberg døde den 22. juli 1853 under den store koleraepidemi i København. Men hans nøgterne og grundige studier af naturen videreførte han til sine mange elever. Og som lærer fik han så afgørende en indflydelse på dansk malerkunst, at man siden har givet ham tilnavnet Dansk Malerkunsts Fader.